I dag der skal vi lave en drink med Faxi Kondi. Du kan også godt bruge Sprite. Det er lidt det samme. Og hyldeblomst i. Så først så hælder du lidt Faxi Kondi op i. Og så bagefter det, så tager du lige lidt hyldeblomst, og så hælder du bare lige lidt deroppe i. Sådan der. Og så bagefter det, så kan du tage en lemon. Du kan også godt putte jordbær i, det giver også lidt smag. Så skal du simpelthen bare den over. Du gør det lige på bordet, det er ikke lige så smart at gøre. Så skærer du den faktisk bare lige ud i nogle små stykker. Og så, ja, bagefter det, så skal du egentlig bare drikke den. Nu er det sgu lige lidt besværligt at gøre, fordi jeg har valgt en lille kniv. Men lige putte en her i siden. Det ser rigtig fancy ud. Og så kan du også putte en i. Og det er simpelthen sådan, du laver en hyldeblomst, Sprite eller Faxi Kondi drink.